idiot, det er jo. Hvad laver du, din kødpande? Hej, og monsterspade. Hun leger med mig. Hun ved lige præcis, hvor hun har mig. Ah, det er bare noget, du bilder dig ind. Hun er lidt lækker. Nej, nej, nej. Se dig selv engang. Du har ikke engang, hvad hun hedder. Leila måske. Hanne. Nej, nej, nej. Du står alene på et hotelværelse på Mallorca og snakker med dig selv. Du snakker med dig selv. Jeg snakker med mig selv, snakker med mig selv, taler med mit bedre jeg. Jeg hyser på mig selv, tyser på mig selv, skinner på mig selv, men nej. Mit hjerte slår på en helt ny måde, og det er en helt ny gåde, som du har givet mig. Jeg er tosset og skør og skimmel, her mon det her den syvende himmel. Snakker med mig selv, snakker med mig selv, træner til den tomme luft. Jeg tror af mig selv, bruger for mig selv, hvor er nu min snus fornuft. Jeg visker med mig selv, tisker med mig selv, for jeg ved jo godt beskid. Vi er godt, når det digge, digge, digger. Sådan ja, så man sikker. Digger det sådan, ja, så er det kærlighed. Åh, oh.